Lige nu har jeg spist sobakker på fritter, og vi skal drikke citrusmag vand. Oveni. Tokyo. Og det fremprovokerer opkast. I kan allerede se, der er lidt der. Bund. Så. Vi skal ikke fortælle pigerne om det her, vel? For fanden. Så siger vi tak til René. Nej, ikke nu! Der er mere! Du skal lave med nogen i morgen. Mere boller! Nej! Køb lige nogle romkugler til mig. Køb 3 romkugler for 14. Okay. Så René, der er du ind. Jeg er lidt dårlig! Skal du godt lige bunde den her øl? Jeg har sagtens fundet den. Men jeg tror ikke, jeg er selv godt ved, så jeg gør det ikke. Jeg drikker ikke øl nu. Okay, folk, se her.